boligjobordningen har haft den effekt, at der er blevet mindre sort arbejde. Herr og fru Jensen køber simpelthen mindre sort arbejde, fordi det bedre kan betale sig at få lavet det hvidt. Og det er rigtig godt, fordi det er også med til at skabe en fair konkurrence. Derudover så har boligjobordningen skabt 5.000 jobs. Så budskabet til politikerne er, at vi meget gerne vil have gjort boligjobordningen permanent. Der kan også være rigtig gode idéer i at udvide den, fordi man kan komme endnu længere ned med hensyn til det sorte arbejde, og det vil simpelthen være med til at skabe en endnu bedre, fair og sund konkurrence i bygge- og anlægsbranchen. Så der er ikke nogen grunde til ikke at gøre den permanent hurtigst muligt.